Ønsker man at foretage en booking af et arrangement, der skal gentages regelmæssigt, klikker man bare på kalenderen, der hvor man ønsker arrangementet skal begynde. Så bliver man ført over i booking-interfacet, hvor man passende kan begynde med at give arrangementet en titel, for eksempel ugemøde. Så klikker man på fanebladet gentagelse og sætter flueben i gentag event. Den er som standard sat til at gentage arrangementet hver 7. dag. Men der findes altså flere muligheder. Hver 7. dag må være passende til et ugemøde. Normalt vil man selvfølgelig også booke lokaler og så videre ved samme lejlighed, men nu klikker vi bare gem, og systemet advarer om, at der ikke er valgt lokaler og personale, hvis man skulle have glemt det ved en fejl. Vi springer også hurtigt over mailvinduet og klikker luk. Hvis man vil kontrollere, at gentagelse er trådt i kraft, kan man ved at klikke på disse knapper bevæge sig en uge frem eller en uge tilbage. Vi klikker også en uge frem, og jo, hver onsdag morgen kl. 8 er der ugemøde.